Bye bye. Vi skal rafte fra Fisling til Kutinar, en tur på cirka 3 timer. Det er spændende at rafte, og spændingen tager til, jo mere man nærmer sig floden. Heldigvis er alt udstyret ringet op på strandbredden, så sikkerheden er i top. Har både redningsvest, hjelm og en åre per person. Båden ligger allerede klar, og den findes i 4 størrelser, alt efter deltagerens. Floden bruser, og støjen stiger hver gang båden nærmer sig et vandfald. Den bliver våd, men det er også den eneste fare ved rafting. Kaptajnen er tjek på sikkerheden. Han er den eneste, der har 2 årer. De andre i båden har nok at gøre med at holde fast ved stineophugninger og nyde turen, når vi bare flyder. Og ser bort fra, at hjelmen ikke klæder alle. Det er først efter turen, man finder ud af, hvor våd man er bagi.